Jeg glemte at vaske min hånd i går aftes. Det lugter godt. Ligesom din mor. Ej, prøv nu lige at holde kæft, ikke? Nu skal vi se, at Jillians wound 3, fate 4, fire value 6. Altså nu lukker du altså, ikke? Okay, Altså, Starminer 7, kender Per. Jillians 5, Jeg så dræber har ham. han Jeg dræber ham, armor, okay? ja, enchanted, okay. Det er min tur til at slå terningen. Okay, jeg har 3 terninger, jeg må bare ikke slå den 5'er, så er det et blowjob af Magnus. Kom nu. Yes, ingen 5'er, ingen blowjob af Magnus. Yeah. Det var vist ikke så godt. Blowjob, Magnus. Nu skal du få en blowjob. Blowjob af Magnus. Hvor er du heldig. Jeg vil også have det, ja. I kommer til at have det så sjovt. Jeg kan huske sidste gang jeg var sammen med Magnus, der puttede han hele to skumfiduser op i nødudgangen. Nå, men lad os komme videre med spillet. Det er Carstens tur. Hvis du slår 5'er, så sker det samme for Kom nu. Yes, jeg slog ingen 5'er. Nu er der den dumme, der skal have det blowjob. Yeah. Ham Magnus skal passe på, for min pik er nemlig så stor. Sygstil. Hvad jeg har ikke den mindste. Jamen altså, prøv nu at høre her. Teknisk set, fuck it around, så er min jo helt klart den største. Og jeg kan have begge jeres op i mit kæmpe store røvhul, fordi Bertram Hansen, min husven, har udvidet det så meget siden sidst. Og smidt. Nå, lad os fortsætte. Sygstil. Vi er til late party. Klokken er 3 om natten. Snakker vi på. Det var dårligt at spise, ikke? This is it on the corner. Come on, Kels. Super. Ja, nu boller vi ham. Kom nu. Okay, jeg har det er så en gammel god. En hvide på hver gang. Det er ret hårdt, fordi prøv at se, hvor mange der er. Hvor mange hvide vi har brugt på det. Det er altså ret meget klasse nu. Vi er snart døde. Vi har ikke specielt meget hvide tilbage. Ja, præcis faktisk. Vi er også. Men Samen er altså også en af de år. Så du har to. Let's go. Egentlig så burde vi slet ikke græberne, fordi altså, jeg mener, det er jo meget, han er ikke nogen godt, han er så fint. Ja. Nej, fuck. Ja, jeg bruger en majs. Godt. Sådan død. Nej, han har en fake. Hey. Jamen, nu skal vi ramme på begge de her to her. Nå, først ikke. Vi skal ramme bag. Plus 3. Hold nu. 4, jeg ramte. Ja! Han har en gang, han har jo safe for fuck me. Jamen, det er lige meget. Fordi han har 1 fade, 1 wound. Nå, han kan ikke wound. Han har 2 wounds. Fuck, mand. Kom nu. Hvis han slår plus 4. Jeg får ikke plus 4. Ikke plus 4. Ikke plus 4. Ikke plus 4. Allah! Han snyder. Ikke plus 4. Så på kig, han snyder. Snart, han kig, han snyder. 4, fuck dig, mand! Fuck dig, Karl. Hey. Det kommer jeg aggressiv nu, men det er på grund af mit hår. Okay. Han er et... Vi behøver heller ikke drikke, vi kan bare lade ham stå. Det er jo brune, vi vil have. Og måske er jo godt. Jeg vil have sådan en guldguld. Altså, Nå, han er fed og jeg vil også sådan have. noget. Godt. Vi giver ham til Gunner. Så ser han vinder bare rundt.